Jeg hedder Julie Jensen. Jeg er 13 år gammel, og jeg spiller fodbold her på Langesgård Skole. Hvordan er det gået i dag? Det gik fint, synes jeg. Hvor meget vandt det? Ej, det kan jeg ikke huske. Nå, men hvordan gik det for dig? Det gik godt nok. Fik du scoret? Jeg tror det. Prøv at fortælle om, i hvert fald lidt af målene. Altså, det så lidt ens ud begge to. Det var, hvor jeg får en bold lige fra siden af, og så kommer jeg ind lige uden for feltet, og så skyder jeg, og så sætter den lige op på venstre hjørne. Hvordan kan du... vidste du det, da bolden forlod din fod, at den skulle sidde helt deroppe i hjørnet? Ja. Og havde du inden da nået at se, at målmanden ikke stod der? Ja. Eller tog du bare chancen? Du så det ud af øjenkrogen? Ja.